Hej, velkommen til hans video. Jeg hedder Maria Ervild, og velkommen til en rigtig Valentins video. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der husker den første valenslime, jeg lavede her på kanalen, men jeg linker lige til den oppe i hjørnet, så kan I jo altid tjekke den ud. Men i dagens video skal vi lave en lidt anderledes valenslime-video, fordi vi skal lave en slim, som ligner sådan en rigtig lækker Valentins. Okay. Så ja, skal vi ikke bare komme i gang? Det første, vi kommer til at bruge, det er den her hvide lim. Og det er en lim, jeg har på webshoppen. Og så kommer vi til at blande det med en lille smule af den gennemsigtige lim. Og nu er det tid til at aktivere den. Hvis I gerne vil, at den skal være mere sådan lyserød, så er det selvfølgelig bare at putte mindre rød maling i. I stedet for at bruge frugtfarve, så valgte jeg altså lige at bruge maling, for jeg har bare overhovedet ikke mere rød frugtfarve. Men jeg synes egentlig, at den her den er meget fin, den her farve. Jeg kommer til at aktivere slimen med natron og kontaktlinsevæske. Og når jeres slim er blevet den konsistens, I gerne vil have, så er det tid til at stille den til side, for nu skal vi faktisk lave nogle fine små hjerter i silk clay. Jeg har her den her lille sådan hjertebeholder, og den plejer jeg tit at bruge til slim, når jeg skal lave sådan lidt romantisk slim. Men det vi starter med at gøre, det er, at vi putter selve vores slim ned i bøtten. Og det er altså okay, den er lidt klistret, fordi vi kommer til at blande noget forskelligt i, og I ved, at jeg helst vil have, min slim er klistret, når vi skal blande noget i. Kommer den til at se sådan her ud? Den er simpelthen bare så fin. Jeg har sådan noget 3D Silk Clay, sådan noget Silk Clay Creamy, og jeg elsker at bruge det, og jeg har brugt det til rigtig mange videoer, som jeg linker til op i hjørnet. Men det fede ved det er, at der er sådan en her lille tylle hernede i bunden, så man kan seriøst lave noget, der ligner flødeskum, og jeg har det i forskellige farver på webshoppen. Men det kommer vi til at putte rundt omkring på selve vores hjerteslim. Jeg vil stadigvæk gerne kunne se lidt af det lyserøde nede i bunden. Jeg elsker seriøst 3D Silk Clay. Det er så sjovt at sidde og arbejde med. Men nu er det ellers simpelthen bare at få pyntet den lidt. Jeg kommer også til at bruge noget af det her sådan noget chokolade dekosauce, og jeg har det også i jordbær på webshoppen. Hvis det ikke er der lige nu, så er det på vej fra min leverandør. Men det er simpelthen noget, som jeg også elsker at bruge, fordi det ligner totalt ægte chokoladesauce. Jeg ved ikke med jer, men jeg synes allerede, den ser rigtig lækker ud. Jeg synes bare, der mangler lige en lille smule krømmel hernede i flødeskummen. Jeg synes, der er sådan noget rigtig lækkert over sådan noget krømmel. Så jeg kommer lige til at finde sådan nogle krømmel, jeg har lavet ud af fimulær, der er blevet bagt, og så er det blevet skåret i små stykker. Nu er vi færdige med at lave vores valenslime dessert, og jeg er fuldstændig vild med den, og jeg har det helt skidt over, at vi skal ødelægge den, men vi skal jo selvfølgelig se, hvordan det ser ud, når vi blander det hele sammen.
jeg ved ikke med jer, men jeg synes, den her slim, den var mega fed, fordi den hele tiden ændrede farve. Alt efter, om vi lige fik blandet noget af de her silk clay hjerter i, så ændrede den lige til at være lidt mere lyserød. Og jeg synes, det var så fedt at se, hvordan det der flødeskum blev blandet ind i slimen og alt vores konfetti. Jeg synes, det er så fedt, når man kan lave sådan en slim, som ligner noget andet i starten. Så jeg håber, jeg har en rigtig dejlig valentinsdag. Husk, valentin handler ikke kun om kærester. Det handler også om at vise de mennesker, man holder af, at man holder af dem. Og det kan være familie, venner og alt muligt andet. Så jeg håber, at I husker at vise lidt ekstra kærlighed i dag. Og tusind tak, fordi I ser med, og vi ses igen til næste video. Hej hej! Set under burning sun, catching the waves, inhale, exhale, reminiscing the bygone time.